klar til, at vi flytter os. Lækker. Hvad her? Hvad sker der? Vi hylder deres numser. Kom nu, Saruman. Saruman, kom nu. Skyd nu. Jeg skal ikke. Jeg er ligeglad. Er I klar? Funkeled. Kom nu. Når jeg siger nu, så fyr. Jeg pisser ikke ud. Han havde planlagt at myrde den masse. Vid ingen noget. Det er lovligt her, kvinde. Jeg pisser ikke ud. Det er helt bare. Jeg kan snart ikke holde op mere. Kan I bare holde jeres kæft? Dræb ham. Fyr ham i røven. Hvorfor sjov? Okay, så. Så skal vi gøre det på tid. Det ved jeg jo godt. Du får ikke lov til at gå ud til sidst nu. Hallo, hvad venter I på? Fyr! Yeah! Jeg er så træt af at vente. Kom nu! Så er det slut. Det er så funky. Funky. Der er pile. Der er døde, han skulle. Han er helt forsvundet. Hov. Nej, Der er et hul. jeg kan ikke se ham. Nej, en rød kiste. Nej, hvor fedt. Han er død.